sådan noget 91, 92 op til 2096, så er der 44 sider. Hvornår det starter? 1990, det er de klassiske 34 sider der. Så, men det må jeg jo lave en lille note med. Kunne jeg lige lave sådan en lille note? Yes, lad os lige hente et stykke papir, for det kan jeg døst for, kan jeg ikke huske. Nå, jeg laver en lille note her. Anders Sand. ...1997 plus lige 64. Ja, så kan vi skrive 1990 lige 34 sider, men hvor lang tid det er, det ved vi ikke. Ja, så kan vi skrive 1996 til hvad, det ved jeg ikke. Der var 44 sider der. 96 var der. Der var 48 sider. 48 sider. Jeg laver bare lige sådan en note her. Når op til 1990 er det normalt 34 sider der. Så det er sådan set bedre at give væk. Hvis man skal give sådan en tyk blad, så bedre at give dem fra 1997 og op efter, så får folk 64 sider. Hvis man skulle give sådan nogle gaver der med mongotape, så er der noget, der er mere læsning i, jo. Sådan noget lignende, så kunne jeg jo selv. Men det er også hvad jeg samler på op til 1990. Jeg kan selv samle dem op til dem med klassiske 34 sider, og op til så 91 eller 92, jeg ved ikke, hvornår det er. Lad os gemme den note her. Yes, så har jeg taget kuglepinden for mit bøj, har en anden kuglepinde. Jeg vil lige lægge den ind igen her. Yes, jeg har to Anders Sand-noter. Jeg vil lige finde en clips. Jeg skulle nok lige have sådan en lille notushæfte. Jeg skulle have et andet der, jeg kan putte nogle noter ned i der. Jeg skal også have mere saftevand. Yes, optaget 65 minutter. Det kan vist optage 90 minutter. Det er sådan tid på, at jeg sorterer de der, så holder en pause, hvis videoen er splittet, og vi er 5 minutter ind i en her. Nej, så splitter den ved lidt over 75 igen. Det er 5 dele. Så godt var det tid til at tage en pause om 10 minutter. Men jeg har ikke noget at lave. Der skal noget strøm på kameraet her. Nu skal jeg starte med at gøre det. Nej, det er kun én gang, jeg optager det her. Når de der Anders Sandblad er pakket ud, så er de jo pakket ud og væk. Så kommer de jo ikke. Det er kun én gang, jeg optager det her. Så det her er en video af mig her tirsdag formiddag. Jeg futter rundt her og pakker det op her. Så når jeg er færdig med det, så kommer der ikke mere video med det der. Så har jeg bare de to kasser der. Så lad os lige sortere de ud her.
så holde en pause her, 10 minutter. Det er så fra 80'erne her. 60'erne, 70'erne, 80'erne her. 90 og 0'erne her, men dem er der ikke, dem her har jeg ikke sorteret nu. Det kan gøre, det 78'erne skal op her. Det er 13 her. Jeg kan også lige komme op her, for der er ikke så meget plads. '86 i rigtig flot stand her. Det er sådan en rigtig samlerkvalitet. '90 også meget flot det her. Og 06 det er i 10'erne her. Og 0'erne. 95. 83 rigtig flot stand her. '77 også en rimelig stand, ja, så det er i forhold til alderen og sådan noget. Det er sådan et, man kan lægge et overgangssæt. Det er selvfølgelig et bukket og sådan noget der, men som folk i mig selv gå ud og finde de perfekte der. 83. Og 02. Tillæg til 12, så får man altså meget, så man både får 96 sider plus, nej, man får 64 sider minimum plus, og simpelthen tillæg her på 78 sider. Så hvis det har været et sommernummer med 96 sider plus et tillæg på 44, så får man altså nærmest 200 sider der. Så det er altså virkelig, så er der jo nærmest 2 timer at læse det der. Det er 012. 05. 5. Har vi en 15. Se, sådan skulle hæve, sådan skulle forsiden være. Det skulle være sådan noget stift pap. Den er gammel. Den koster 6,85 kr. Jeg kan ikke finde årstallet. Det kan jeg ikke se nogen steder her. Men når det er 6, så er det helt nede i 80'erne her. Nej, der står den 1978. Selvom der er sådan et redder, så er den sådan rimelig stand. Selvom der er sådan lidt flinset. Nej, alle andre sandblade skulle have sådan en forside med sådan pap. Lidt tykkere der. Plus skulle de hæfte. Skulle de putte fire hæfteklemmer på i stedet for kun to. Og måske lime ryggen lidt på en anden måde der. Nej, ikke lige, men i hvert fald putte 3 hæfteklemmer. Det vil altså hjælpe mega meget, hvis de også sætter midten her. For 2 til 3 hæfteklemmer, det vil da hjælpe helt vildt meget, eller 4. Hvis de satte den sammen med 4 der. Eller i hvert fald 3. Så kunne de måske lige lime ryggen her. Lige med ryggen her, så de ikke sådan noget tendens der, så vil de holde sig mega meget. Den her skal selvfølgelig tages fra der, må jeg bare ligge hernede her. Og der har vi noget løst her. Yes, det er sådan side nummer 3, så kan der mange forsiden. Det her er side nummer 20. 20, 17, 18, 19 her. Ja, 14, 15, 16 her med 17. 18, 19. Det er slet ikke, det er ikke den her historie, for den side 19 er også her. Så det er en helt anden plade der. Så tager vi lige fra også her. Det er 09, 83, 95,
Ja, 95 har 48 sider også. 95 og 98 sider der. Og 10. Nej. 95 har 48 sider, yes. Så skal vi lige finde ud af 94, 93, hvad de har der. Dem har jeg ikke fået nogen nu. 06. Jeg skal også lige over til 72. Vi har lige 2 minutter nu. Eller skal vi bare fortsætte til kamera dør her? Vi kan lige fortsætte 2 minutter nu der. Yes, 13. 75. Jeg tror, jeg trænger til en pause. Så lige starte med at uploade det her. 83 og 02. Skal vi gøre det? Så jeg har siddet her og lige vågen og sådan noget. Så jeg bare lade det være her. Det her til affaldsbunken her. Og den anden der, det til de der specialhæfter, jeg tager fra her. Nej, det er til her, det er til de hæfter her. Men det er alt det, jeg har her, det er jo kun den første kasse. Jeg tænker på, inden jeg begynder at tømme den anden kasse, det kunne være meget sjovt lige at tælle. Hvor mange der er sådan i det. Jeg er jo begyndt at tælle herhenne, ja. Men vi har ikke mere tid tilbage, fordi vi der 74 splitter ved 76 og sådan noget, inden jeg begyndte at tage på 5 minutter og tælle det der. Yes. Så jeg vil gøre det. Vi tager lige en pause nu. Så vil jeg fortsætte.